Vi skal prøve at smage på, hvordan vi kan påvirke smagen på tangen, ud fra nogle forskellige behandlinger, hvor vi har både haft en forskel på, hvordan vi har dyrket tangen, til noget meget mørkt, noget mindre mørkt, og så har vi også efterbehandlet det på nogle forskellige måder. Så det bliver rigtig spændende at smage. Så lad os starte hernede, tror jeg. Yes, den her. Yes, den smager skulle der være. Se. Hvor meget skal vi have i gangen? Bare en lille smule. Så er der også til andre, hvis de skal prøve. Meget positiv. Meget, meget mild smag. Ikke eksisterende smag, hvad jeg nærmest sige. Ja. Hvis målet er, at det ikke skal smage tang. Hvis man gerne vil blande det ned i noget, for at have de sundhedseffekterne, men er træt af, at det helst ikke skal smage noget, så er det her en god kandidat. Spændende om den her op er lige så god, eller om det er selvest. Det smager slet ikke af tang. Nej. Meget, meget svagt bagefter. Så en lille bitte eftersmag. Næsten skal det være sagt. Spændende. Overraskende stor effekt af den her noget. Der er virkelig stor forskel. Den er stadig mild. Er den? Den er så ikke så tanget, men nej, meget sådan mere saltet. Jeg er sådan harvet. Altså hvis jeg skulle lave mad af det, ville jeg foretrække den her op, fordi jeg får nogle smagsnuancer, men den her, det virker jo genialt. Så jeg håber bare ikke, at vi har påvirket sådan sundhedsfremmende ting i den. Okay, med. Herovre. Lidt mere smag, sandsynligvis. Altså nu bliver man jo modig, og det er så mild smag, så kan man da godt større. Ja, det er altså forventet. Okay. Det er absolut, hvad jeg har forventet. Ja. Altså det er sjovt, hvordan at sådan, fra hver behandling, så trækker det mere og mere smagsløgene. Ja. Men det er sjovt, hvis du tænker over forskellen på de her to, at der er jo sådan, det er en bestemt smag, vi har med her. Altså lige præcis den bestemte smag, den kommer til karakter her. Det er den der eftersmag, der sådan trækker lidt længere op i ganen. Den bliver lidt sjovt, når vi så går over i de dyrkningsmæssige ting her, hvor vi starter heroppe. Okay. Den her, den er jeg ret spændt på. Ja, tak. Ja, den er speciel. Det var mærkeligt. Nej, jeg synes ikke, det er så mærkeligt. Altså, du synes ikke, den smager så meget, eller hvad? Det er fordi, den har både det der med, at den ikke smager så meget, men den har det der meget potente, smag. Meget potente. Den har umami, men ikke den der oversaltede. Nej, ikke så mærkeligt. Men det er utroligt, hvor stor en forskel det gør. Men jeg synes, altså de her to sammenlignet, det er næsten ligesom jeg troede, den ville smage mere. Så det er egentlig ret imponerende, hvor lidt det smager. Så går vi den på, der har det hele. Okay. Den vi normalt giver til folk. Ja. Det er ligesom om. Men den er heller ikke så kraftig her, som vi ellers har oplevet nogle gange. Det er nok fordi, jeg har varmet dem. De andre gange, jeg smagt på det, har det jo kørt ved... Ja, der er meget høj temperatur. Her har det været en mindre høj temperatur. Og det gør, at jeg tror, den er blevet brændt. Ja. En lille smule. Og her der har den ikke de der brændte noter. Altså, jeg synes, det er lækkert. Jeg synes også, det er fantastisk. Men jeg kan godt forstå, at der er nogen, der ikke vil have det i en læskedrik. Men den er ikke lige så kraftig, som vi nogle gange har oplevet. Hvorfor er den ikke det? I forhold til den der med, det sådan, eksplosion og sådan. Ja. Men det er en helt overraskelse, vil jeg sige, den der er mest behandlet. Den her, den opnåede lige præcis det, den skulle. Ja, det er jo en kæmpe succes. Træk smagen af tang ud af tang. Ja, så det kun er det sundhedsmæssige, men vi skal have analyseret for at se, om det så også har påvirket indholdsstofferne. To be continued. Yes. Interessant. Fedt. Jamen altså.